Her har vi Lærke, Nikolaj, Lukas, Jakob og for enden verdensmester Benjamin. De er på landsholdet i den sportsgren, som bliver kaldt for sportsstacking eller speedstacking, som mange af jer derhjemme sikkert kalder den. Og det var altså ikke løgn, det jeg sagde. Ham her, duden ved siden af mig, han er verdensmester i sportsstacking. Og nu vil jeg altså lige stoppe dig en gang, Benjamin. Hej, tak fordi du vil komme. Vil du ikke lige vende til dem derhjemme? Benjamin, det er jo en lidt sjov måde, at du fik øjnene op for sportsgrenen speedstacking. Hvordan kom du i gang med det? Sidste år så jeg Jakob og Nikolaj på Ramachan her. Ja, de var med i live for Ramachan. Og hvad gjorde du så? Så synes jeg bare, det var sjovt, så gik jeg bare i gang med det. Og så er det jo gået rimelig godt siden, Benjamin. Hvad er det, der er sket? Jeg er verdensmester i 3-2-3. Og du er altså, det er altså ikke for sjov. Du er verdensmester i 3-3-3. Ja. Og for os, der ikke lige speedstacker, vil du så ikke lige prøve at vise, hvad 3-3-3 er for noget? Bum! Og så slutter den. Hvilken tid gjorde du det på? 2:25. Og hvor meget gjorde du det nu? 2:27. Det er altså ret sejt. Må jeg prøve? Ja. Bare lige for at demonstrere, hvor svært det i virkeligheden er. Det man skal gøre, det er, at man først skal få dem her op og stå. Ja. Sådan her. Ja. Og så skal man have dem ned igen. Og jeg er selvfølgelig ikke lige så god som dig, Benjamin, men det er bare lige for at vise jer derhjemme, hvor svært det i virkeligheden er. Det 9-årige Benjamin, verdensmesteren, altså er i gang med. En anden, der er ret god til speedstacking, det er Jakob. Du er også på landsholdet. Hej Jakob. Hej. Vil du ikke lige vinke til dem derhjemme? Hej. Hvis der nu sidder nogen derude, som ikke lige har fået helt fat i, hvad speedstacking helt præcis er, kan du så ikke lige forklare det kort? Det er meget simpelt, så er det bare nogle forskellige discipliner, man skal stable med nogle forskellige, eller i forskellige formationer. Ja. Og så skal man gøre det så hurtigt man kan. Hvad skal man være god til for at blive god til speedstacking? Man skal være meget fingernem, og så skal man kunne koncentrere sig rigtig, rigtig godt. Sådan, så man kan stå rekorder og gøre det hurtigere og hurtigere. Hvordan er du blevet så god til det? Jeg har bare øvet mig og blevet ved med at træne. Selvfølgelig. Hvad synes du om, at Benjamin han er blevet verdensmester på et år? Det synes jeg er rigtig, rigtig, rigtig flot klaret. Jeg er rigtig stolt over at have ham holdet. Det kan jeg godt forstå. Han står heromme bagved og blærer sig med sin medalje, som ligger her foran. Har du nogensinde prøvet at være til verdensmesterskaber, Jacob? Ja, vi var afsted sammen. Hvordan gik det dig? Jeg fik en 6. plads på verdensplan. Det er rigtig flot, så danskerne klarer sig faktisk rigtig, rigtig godt. Vi havde en rigtig, rigtig god turnering. Der er jo nogen, der siger, at det her speedstacking, det skulle være godt for hjernen. Hvorfor det? Fordi det får en til at koncentrere sig rigtig, rigtig godt. Det samler virkelig hjernen, så du kan koncentrere dig både i skolen og arbejde og alt sådan noget. Kan du også godt mærke det? Ja, det kan jeg rigtig, rigtig godt. Hvis man nu godt kunne tænke sig at begynde til speedstacking, hvad skal man så gøre, Jacob? Man skal skaffe sig et sæt på en hjemmeside, der hedder speedstacks.dk. Der kan man stort set få alt grej. Så det duer ikke med plastikkopper og alt muligt andet. Man skal have det rigtigt. Okay. Det skal man helst. Og så kan man starte med at øve sig. Det kan man. Men vi skal jo se nogle af de her forskellige formationer, som du sagde tidligere. Der er som sagt en masse discipliner, som man kan stille op i, når man for eksempel er til verdensmesterskaberne i sportsstacking, som det jo hedder. Jakob, hvad er det første, vi skal se? Nu har I jo set en 3-3-3, så jeg tænker, at jeg kan vise en 3-6-3. Ja, det må du gerne. Og det er en, som også starter en anden disciplin, der hedder en cycle. Men en 3-6-3, den ser bare sådan her ud. Øj, og sådan slut. Du er imponeret, Benjamin. Kan du lave det her endnu? Ja, det kan jeg godt. Okay, vi behøver ikke se det lige nu, fordi vi skal se noget andet. I kan nemlig også dyste sammen som hold. Ja. Hvad er det for en disciplin? Det er noget, som hedder et relay. Ja, yes. Og det er faktisk også lidt en slags stafet, er det ikke det? Ja, det er det. Ved du hvad, vi ikke stille op til den, og så kan du derhjemme jo virkelig åbne klubberne op, fordi nu begynder det at gå stærkt. Det er altså landsholdet i speedstacking, som nu skal vise en speedstacking stafet. Nikolaj, du er den første, er du klar? Ja. Så siger vi 3, 2, 1, værsgo! Øj, og så er det videre. Stærkt. Og nu er Lærke i gang. Og så er det verdensmesteren Benjamin. Nej, kom så. Godt, stærkt. Og her kommer Lukas. Hvor er det godt gået, og der gik tiden. Hvad er den endt på, Lukas? 26.08 bliver der sagt. Benjamin, I vil også gerne vise en anden disciplin. Hvad er det for en? Det er en dobbelt, og hvad går den ud på? Helt kort fortalt. Man må bruge en hånd til at bygge en formation. Ja, så der så arbejder I faktisk sammen. Værsgo at gå i gang.
hinandens hænder. Og bum, og så er det Jakob og Lukas, der går i gang herovre på den anden side. Bum, og så let kan det se ud, men svært det er det altså. Held og lykke til jer alle sammen i fremtiden, og jeg håber, at mange af jer kommer til at løbe med verdensmestertitler. Jamen, kunne det være, at speedstacking var noget for dig, så kan det jo være, at det går ligesom Benjamin, og du måske om et års tid kommer ind i vores program som den nye sportsstacking verdensmester.